Du har her en model med AquaStop, som giver dig en god sikkerhed i tilfælde af en lækage. Du får blandt andet mulighed for at udskyde starten af vasken, og så ligger den i den bedre ende af energiskalaen. Som det ses, så er modellen til integration, som naturligvis er medfølgende skabelonvejledning og beslag med til maskinen. Betjeningen er i toppen. Den betjenes via knapperne fra venstre mod højre. Og som nævnt, så er den udstyret med AquaStop, som er en sikkerhed mod lækager. Den lukker kort og godt selv for vandet, hvis der skulle være en lækage på slangen. Siemens garanterer, at den er sikker i hele maskinens levetid. Maskinen har en kapacitet på 13 kuverter. I underkurven har du mulighed for at lægge bagerste del af tallerkenrækken ned, så du har plads til dine gryder og din fade. I kurven der finder du også en bestikkurv, hvor der er gjort plads til den i fronten af kurven. I overkurven har du god mulighed for at tilpasse indretningen til det, hvad du skal have vasket op. Du har blandt andet mulighed for at lægge den ene af rækkerne ned, og derudover så er der god plads til at sætte glas, skåle og fade, hvor du ønsker det. Du får også en ekstra hylde i højre side, som kan bruges til redskaber, knive og små skåle. Og i venstre side der har du en lille kurv, som er tiltænkt køkkenredskaber eller knive. Det er muligt at hæve og sænke overkurven, og det gøres ved at tage kurven ud og sætte den enten på det ene eller det andet sæthjul i siden af kurven. Maskinen ligger i energiklasse A+, som er i den bedre ende. Den har et lydniveau på 48 dB, som er godt selv til større køkkener eller køkkenalderum. Den har i alt 4 programmer i maskinen, og betjeningen sker i toppen, hvor du har 2 knapper, som du kan vælge ud fra. Til højre for dem der har du en oversigt over programmet og om der mangler vand, salt eller afspændingsmiddel. Til venstre der har du mulighed for at vælge udskudt start eller aktivering af halv maskine. Brug den her mulighed, hvis du har mindre mængder, som skal vaskes op, så sparer du både på vand, energi og tid. Alle programmer og alle tilvalg står naturligvis godt beskrevet i brugsanvisningen. Modellen her overholder standardmål, men husk lige for en sikkerheds skyld at måle efter, om der er plads til den hjemme hos dig. Og har du nogle spørgsmål, er du velkommen til at kontakte os.